Der kan I se den der gyggefilm der, den er fucking løjere. Er du kæm, man? Skal vi prøve at gå ud i skoven eller sådan noget? Jamen, lad os gøre det. Jeg tænker, hvis det sker noget. Fuck, det bliver løjere der. Okay. Okay. Jeg tænker, hvis der er nogen derinde, det bliver fucked. Dreng, hørte det der? Yeah. Fuck, skal vi prøve at gå derind, dreng? Lad os gøre det. Ja, lad os lige gøre det. Lad os gøre det. Lad os gøre det. Vent, gud, der står der ikke noget derovre. Fuck. Jo, hørte du ikke os bladene? Holy shit. Gud, fuck. Fuck, gutter, drenge. Gutter. Vi skal væk herfra væk, lige nu, drenge. Væk. Kom nu, kom nu, kom nu. Drenge, jeg tror vi kommer langt nok væk nu. Det var rigtig. Fuck, drenge, vi splitter.